Godmorgen, folkens. Nå, endnu en dag, endnu en julekalender. Har du husket at åbne din julekalender i dag? Nå, lad os bare komme i gang. God aften, mine damer og herrer. Velkommen til nyhederne. I aften skal vi se nærmere på den forsvundne lyd fra lydlokationer. Kender du det, at du skal til at pynte op til jul, men der er intet, der passer ind til din stil? Det er nemlig et stort problem i år, men det vil vores ekspert på julepynt, der passer ind til folks stil, Simeon. Nu er det blevet den individuelle jul, der er i højsædet, og julepynten den skal matche. Derfor kan de som værende et metalhoved eller en såkaldt goth få de meget sorte julehjerter, som hænger på den sorte væg. Det er flot, synes nogen. Men nu til vejret. Tak. I dag er folk over hele Danmark ved at gøre klar til en kæmpe snestorm, der skal rykke ind over Danmark de næste par dage. Tak, Frank. Men nu til sporten. Hvad er der er så fedt ved aquafitness? Det er sådan en form for dans, jeg bare sådan kan gøre nede i en å. Når du så ikke er sten, så er det ret fedt. Hvorfor er du så også så dårlig til det? Ja, jeg ved ikke sådan... Jeg er ikke så god til så meget, så jeg prøver lidt at finde, hvad jeg sådan kan dur til. Vil du sige, at du ser dum ud, når du gør det? Nej, men jeg vil sige, at du ser dum ud, når du stiller de spørgsmål. Hvad vil du sige, det er at have Steves til sponsor? Det er ret fedt. Jeg får gratis spil, så det er ikke rigtig noget med min aquafitness at gøre, men... Så det er bare din fordel, at du får gratis spil? Ja. Men jeg har også sådan et svømmespil, som jeg kan bruge, men det kan jeg ikke bruge. Morten hader jul! Kan du snide bolden på mig, eller hvad? Kom med, Lykke. Så for helvede. Nej. Paul. Nej, det er Paul. Paul. Er det også Paul? Paul. Nej, hvad? Nej, der er Pauler over det hele.